أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيب الله العالمين، سيدنا ومولانا وشفيع ذنوبنا وطبيب نفوسنا وحبيب قلوبنا بالقاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الهداة المهديين، لا سيما بقية الله في الأرضين، روحي وارواح العالمين لتراب مقدمه الفداء، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا قاهر العدو ويا والي الولي، يا مظهر العجائب يا مرتضى علي. Før vi starter på de nye punkter, så skal vi lige snakke om faren, den far, der er ved de her ja-nej spørgsmål og svar. En af de far, der er ved det her, er, at når manden og kvinden allerede på forhånd har valgt personen, med andre ord få et godt øje for modparten. Med helt andre ord, at man allerede har fået så en form for forelskelse i modparten. Det fører til, at når man sidder til den her matchmaking-dialog, som vi snakker om, manden han skal til at stille spørgsmål, familierne mødes, de bliver sat ind i et rum, hvor manden han har så tid og kvinden til at snakke, som vi kaldte matchmaking-dialog. Det fører til, at de spørgsmål, der bliver stillet, og det svar, der kommer, specifikt svarene, det er, at man svarer på den her måde, så man fanger opmærksomheden for modparten. Forestil jer, at en person allerede har et godt øje. Og når jeg siger godt øje, så er det ligesom, at jeg allerede på forhånd har valgt, at det skal være den her, jeg gerne vil giftes med. Og når man så får et spørgsmål fra den her person, så svarer man på den måde, at jeg fanger den her persons opmærksomhed. Fordi i og med, at jeg har fået et godt øje for den her person, så vil jeg gerne gøre, at det er gengæld. Så vil jeg også gerne fange den her opmærksomhed og vise, at det her det er min gode side, for eksempel. Så jeg svarer på den her måde, hvor jeg fanger personens opmærksomhed. Den, der stiller spørgsmålet, hvis det nu er den, der har fået et godt øje for personen, han stiller eller hun stiller spørgsmålene på to slags metoder. Man stiller det første, som vi har snakket om, og vi snakker om det igen. Den første metode af de her spørgsmål, man stiller, dem stiller man på den her måde, hvor man på forhånd, eller via det her spørgsmål, fortæller, hvilket standpunkt man allerede har taget. Så det kunne gå begge veje faktisk. At hvis jeg er den person, der skal til at stille det her spørgsmål, og jeg har et godt øje for modparten, så stiller jeg mit spørgsmål, hvor jeg allerede på forhånd har fortalt ind i det her spørgsmål, hvilket standpunkt jeg har taget. Hvilket gør, at den her partner eller modparten, som gerne også muligvis vil giftes, og det gør, at arbejdet meget lettere for den her person, at personen kan se, at okay, ham her eller hende her har taget det her standpunkt, hvad angår det her emne. Så det gør det meget lettere for mig at svare jo. Hvis jeg skal ind på den rigtige side af den her person, så svarer jeg jo mest muligt, der ligger, eller det, der ligger tæt op af, hvad svaret, eller hvilket standpunkt personen har taget. Bare så man tror, det er en fake form for, som jeg kalder det, bølgelængde. Fordi måske er du ikke sådan en her person. Men i og med, at du svarer på den her måde, det er, for at du kan komme tættere ind på modparten. Så det her, det fører til, at den, der svarer, kan gøre det med en rigtig, eller ikke rigtigt, lad os sige det. Lad os kalde det lethed.
Det gør arbejdet meget lettere. At svare på et spørgsmål, hvor man allerede ved, hvad modparten mener. Nummer to. Den anden fare, der er ved det her, og de her to forskellige slags spørgsmål, der er, det er, at svaret eller spørgsmålet bliver stillet, hvor svaret kun er ja og nej. Og hvor der ikke er brug for mere snak. Jeg synes om det her. Jeg synes ægteskabet skal være sådan her. Hvad synes du? Skal det også være sådan her? Ja. Nej. Jeg synes, det skal gøres på den her måde. I og med, at det er et ægteskab, så sker der sådan nogle her ting. Ja eller nej. Hvorfor kan jeg ikke bruge det her ja og nej til noget? Det er jo meningen, at jeg gerne skal kende personens identitet. Jeg skal få en eller anden form for, hvad kan man sige, overbevisning om, at det er den her person, jeg leder efter. Kan jeg gøre det via et ja eller nej? Umuligt. Umuligt, at jeg nogensinde finder ud af, hvilken slags kriterier, som jeg har lagt for modparten. Om de har de samme kriterier eller ikke. Eller om de oprigtigt mener det, de siger. Og i og med, vi sagde, at det er rigtig vigtigt, at man stiller spørgsmålene på den metode, så man får et forklarende svar. At du ikke stiller modparten i sådan en let position, at de bare kan sige ja og nej. For du vil virkelig gerne høre, hvad personens mening om det her er. Det er det, der er hele essensen ved de her slags spørgsmål. At du sætter personen i en position, hvor at de har svært ved at lyve om det. Og du kender, så får du en eller anden form for kendskab. Og hvis de skulle lyve, så må de være rigtig gode til at lyve. Men du får den information, du skal bruge. Fordi den her person, han ved ikke, om du siger ja til det her, om du går ind for det her, eller om du ikke går ind for det her. Så han ved ikke, eller hun ved ikke, skal han svare ja, skal jeg svare nej, hvad skal jeg svare? Du ikke har taget et standpunkt. Men jeg vil gerne have, at folk de snakker. Når jeg stiller et spørgsmål, så kræver jeg, at spørgsmålet, først og fremmest skal spørgsmålet være, at der kommer et forklarende svar. Men når jeg har stillet sådan et her spørgsmål, så kræver jeg, at der kommer et svar, der kan sidde og fortælle mig, om det her det er noget, jeg leder efter eller ikke. Og det er hele essensen, jeg stiller de her spørgsmål. Og ikke bare ja og nej. Fordi jeg vil gerne kende personen. Jeg vil gerne kende personens natur. Og det kan jeg ikke, når jeg får et ja og nej. Svar. Så det er no-go. Under punkt 4, så kommer vi til at gå igennem nogle, hvad vi kalder underemner, underpunkter, som I kan se, eller som vi tidligere har haft. Så den første, vi kommer til at gå igennem i dag, under punkt 4, som er rigtig vigtigt, og vi har snakket lidt om det, men vi snakker inshallah lidt mere dybdegående om det. Nummer 1. Det underemne. Til trin 4. Indstilling. Af tidspunkt. Punktet. For samtale. Og her der snakker vi om den her match, making, dialog, som vi har snakket om. Og hvorfor gør vi det? Skriver I kodeord. For forståelse. Af kriterierne. Og hinandens natur. Det jeg vil gerne vide, at de her kriterier, vi snakkede om, har personerne de her kriterier, eller har de ikke de her kriterier? Desuden vil jeg også gerne vide, om personen per natur er på den her måde, og den person, jeg leder efter, eller ikke. Og rigtig mange af tidspunkterne kan man se det her. Læs lige en salat. Allahumma
Når det kommer til ægteskab, så rigtig mange gange, og måske er det her normen, og vi nævnte, at den her norm, det er en god norm, men det er en norm, som går til spilde, desværre. At manden og hans familie kommer hen til kvindens familie, og de vil gerne bede om hånd, og de får lov til at snakke sammen. Og vi snakkede, hvor lang tid får de lov til at snakke sammen? 10 minutter, 15 minutter. På de her 10-15 minutter, så skal jeg komme ud af det her værelse og sige ja eller nej. Kan jeg det på 10-15 minutter? Så det er rigtig vigtigt, at vi snakker om, at vi indstiller et tidspunkt for det her. Nummer et, at I skal ikke være bange for, at samtalerne bliver for lange. Det er ikke dårligt. Det er tværtimod rigtig godt, at det bliver for langt, når det kommer til det her punkt. Samtalen. Hvad er for langt? Det kommer vi til at snakke om. I skal ikke være bange for, at de her samtaler, det bliver for langt. Skal I bruge en time, to timer, et møde, to møder? Indtil I får nok kendskab og forståelse af tingene og af personen. Så lang tid skal I bruge. Når det kommer til, hvad man skal snakke om, og de ting, som vi allerede har snakket om, så skal det være logisk og rationelt. Det skal ikke være baseret på følelser. Det er et virkelig stort skridt. Det skal være meget logisk, meget rationelt. Det er til forundring af folk, som sidder i 10-15 minutter, efterfølgende kommer, og så siger de, ja, vi kan godt lide hinanden, vi kan godt sammen, og lad os skifte, og vi vil gerne sige ja til det her. Ej, job. At hvis det var så let at tage en så stor beslutning på 10 minutter. Men hvad er det, man skal nå frem til med samtalen? Forståelse og kendskab. Fordi for eksempel, der er jo mange af disse ting, som vi snakker om for to gange siden, som man godt kan komme frem til via en tredje person. Mm. Og så for mange, som jeg kender personligt, så er samtalen bare for, at, altså det er bare det sidste stykke for at finde ud af, om der er nogle ting, som gør, at jeg slet ikke kan med den her person. Rigtigt. Men scenariet er omvendt nu, at det er det første, du gør nu. Og ikke, at du allerede har fået alle de ting, du skal for andre steder. Hvorfor skulle du ikke være det? Hvorfor skulle det være forkert at sige nej? Så er det lige så forkert at sige nej efter 10 minutter, end at sige ja? Nej, det ligger i de her 10 minutter. Hvordan skal jeg nogensinde kunne finde ud af, at den her person skal være min partner resten af mit liv på 10 minutter? Ikke at du skal bogstaveligt talt sige nej. Og så sige, vi har kun 10 minutter, og de info, jeg har fået i de her 10 minutter, 5 minutter af dem, går på, at man... Der er ikke nogen, der vil snakke først og sådan noget, så du har princippet 5 minutter. Og så kommer I ud, og så skal man give et svar. Det er rigtigt, det er forkert i sig selv at sige nej, men nejet er indtil modsat er bevist ja. Fordi man skal giftes ved at sige ja. Så det ligger i sig selv, ikke fordi du personligt kommer hen og siger nej. Så jo, det kunne også godt gå hen og sige, det vil være forkert, fordi man ikke har fået nok kendskab. Og hvis man havde fået nok kendskab, og fået længere tid, så vil man måske sige ja. Men ud fra de ting, som jeg bliver fortalt nu, så ja og det samme, det er på samme niveau. Men det er lige så forkert at sige ja, som at det at sige nej. Men at du siger ja, har en større skade, end at du siger nej. Fordi så siger du ja, og så har I et liv, hvor I har ødelagt hinanden efterfølgende, fordi det ikke var baseret ordentligt. Hvis du har sagt nej, så mister du ikke noget ved det. Udover at du mister måske muligvis god partner i fremtiden, eller hvad det nu er.
Så ja, det er meget, meget, meget mærkeligt, at man kan efter 10 minutter komme ud og så sige, vi er skabt for hinanden, og vi vælger hinanden. Hvis det var så let, så havde du været rigtig lettere med alle mulige andre ting. Og det er en kæmpe beslutning. Og desværre er der rigtig mange, der kommer igennem sådan nogle her ting. Om det så er her i Danmark, eller om det er i vores hjemland, så sker den her form for norm, eller i forhold til den her norm, så sker det rigtig tit. Og hvis ikke, så er det måske den mest, altså det der er udbredt i dag, det er de her 10-15 minutter, man nu får. Det er derfor, vi sagde, at normen er god i sig selv, men det er en norm, der går til spil. Hvorfor? Fordi man ikke bruger den optimalt. Læs en salat ala Muhammad wa Ali Muhammad. Nummer et var, at man skal ikke blive bange for, at de her samtaler bliver for lange. Tag jeres tid. Det er meget vigtigt. I skal til at vælge et helt nyt liv. I skal til at starte et helt nyt liv. Så hvorfor er det ikke vigtigt? Man kan godt bruge længere tid på at overveje, eller når man har overvejelser, når man skal til at købe bil eller hus, eller hvad det nu er, investering, sidder man og tænker over det i en måned, før man gør det. Når det kommer til ægteskab, så er det måske ikke så vigtigt. Det er endnu vigtigere. Som vi altid har altid snakket om, at før så var du et enkelt individ. Men nu skal du sidde og tænke for to individer. Det er et hold. Det er et team, som vi kalder det fra nu af. Så det kræver kæmpe planlægning. Det kræver, at man virkelig ser, okay, er den her partner god for mig, eller er den her partner ikke god for mig? Og det kan godt være, at nogle af tingene, de måske ikke bliver formuleret på den rigtige måde efter første gang. Efter de første 10 minutter. Efter den første time. Nej, hvis I stadig er i tvivl, så få flere timer. Hvilket fører til punkt nummer to. Der er nogle kvinder, som skammer sig, når de skal til at spørge deres forældre om at få ekstra tid. Hvilket er meget normalt, for det er ikke det, normen er. Og i og med, at kvinden er meget tilbageholdende. Og hvis hun har en tvivl, så vil hun aldrig nogensinde stille det her spørgsmål til sine forældre, om det vil være i orden, at man fik lidt mere ekstra tid, så man kunne lære partneren at vide, eller man kunne lære partneren at kende. Sagt rigtig groft, der er ingen skam i det. Der er ingen skam i det her. Det er et kæmpe valg, I skal til at beslutte og træffe. Der er ikke nogen skam i det. I skal til at starte et liv. Og som man siger, det er ikke en leg, det her ægteskab. Det er virkelig vigtigt. Så hvis man kan på en eller anden mærkelig måde, nu kalder jeg det mærkelige gåseøjne, fordi det er ikke det, der normalt er, så sørg for at snakke med sine forældre om det her. Fordi det er virkelig, virkelig vigtigt, at man fortæller, at ud fra de her minutter, eller det her tidspunkt, så kan jeg ikke kende den her person. Jeg kan ikke sidde og tage et ansvar for en familie, og sidde og sige, at efter 10 minutter, efter 15 minutter, så er jeg villig til at tage den her risiko. Inshallah, det hele nok skal gå. Ja, måske er der nogle af chancerne, som har været rigtig gode, og det har fungeret. Men der er også rigtig mange tidspunkter, hvor du ikke har fundet ud af, eller hvor du i ægteskabet efterfølgende har fundet ud af, at personen er ikke den her person. Så det kræver tid. Man kan ikke kende en person på 2 minutter eller på 10 minutter. Og vi nævnte en beretning sidste gang eller forrige gang. Hvad var beretningen fra Amir al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib, salawatullah alayhi, fred være med ham? Er der nogen, der kan huske den? Den var rigtig lille og flot. Og vi nævnte, at de her små beretninger, de er rigtig gode, hvis man husker dem. Ja? Uden at læse. En, der kan huske det uden at læse op. Ja? En persons identitet ligger under personens tunge. Person
oversat. Hvad var det arabiske? Det er rigtig vigtigt, at man også får et kendskab til beretningerne. Det hjælper også på hukommelsen. Til dem, der gerne vil kigge, må gerne svare. Søster, du må gerne svare nu. Jeg har det kun på dansk. Okay. Dem, der har den på arabisk, jeg skrev det også på arabisk her. Hvem kan huske den? Al-mar'u. Al-mar'u. Tahta lisani. Hvad var det? Der var et specielt ord. Makhbu'un. Al-mar'u makhbu'un tahta lisani. At før og oversat, hvad var det? Personens identitet ligger under Personens identitet ligger under tungen. Så før jeg ikke får snakket, og før man ikke får folk til at snakke, så kommer man aldrig nogensinde til at kende en person. Og gør jeg det ved at stille sådan nogle ja-nej spørgsmål, for at vende tilbage til ja-nej? Det gør jeg ikke. Jeg kommer aldrig nogensinde til at finde ud af, hvilken slags identitet den her person har. Eller hvilken slags natur den her person har. Det er derfor, det er så vigtigt, at man stiller spørgsmålene på den her måde, at modparten bliver nødt til at forklare i sit svar. Muhim i hvert fald. Der er enkelt skam, at de her kvinder, de spørger deres forældre om et ekstra møde, for eksempel. Hvordan kan man gøre det? Vi nævnte det også et par gange siden, at hvis forældrene eller familierne ikke går med til det her, så var der nogle andre metoder, man kunne tage i brug. Er der nogen, der kan huske den? Man kunne skrive et brev. Ja? Ja. Man kunne skrive et brev til sine forældre, om at man brug for mere tid, som appellerer til forældrene. Så jeg har ikke lyst med. Metoder. Nummer et. Ja. Skriv et brev. Skriv et brev. Rigtigt. Til hvad? Hvad skal jeg skrive? Postvæsenet? Hvem skal jeg skrive det her brev til? Ens mor eller... Skal du skrive dit brev til til din egen mor? Du har ret. Du har ret. Brev. Men til hvem? Hvordan? Nå, til... den familie, man vil ægte sammen. Ja. Hvad skal jeg skrive det her på? At man har brug for længere tid til at lære personen at kende. Se. Før vi går videre til brevet nummer et. Telefonisk. Man stiller sine forældre det her spørgsmål, om hvis det ikke er tilladt, at man får lov til at møde sin partner eller kommende partner, er det i orden, at man så snakker telefonisk, for at lære personen at kende. Nummer to. Hvis det heller ikke er muligt, hvad gør man så? Så skriver man spørgsmålene ned, og giver det til sin bror eller søster, alt afhængig af hvilket køn det er på den modsatte side, som afleverer spørgsmålene og får svar med. Nummer tre metode, eller tredje metode. Og den her, nummer to, det kunne så godt være det her brev, som du snakker om. Skriver. Men det vil være lidt mærkeligt, tror jeg, at hvis du sender et brev, eller par modpartens, eller den, de står op om morgenen, og så ligger der et brev i brevkassen, eller nu e-boks, og så står der, jeg har de her spørgsmål. Hvilket måske vil virke. Hvis det ikke virker, så gør man det her, skriver man spørgsmålet ned, giver det videre, og så kan de eventuelt få et svar. Nummer tre, er der nogen, der har et bud på nummer tre, hvad man kan gøre? Hvad tror, hvad man kan gøre? Er det ikke under nummer to, tredje part? Eller hvad mener du med tredje part?
Der skal, hvad er tredje partens job? Fællesnævner. Hvad skal han, hun gøre? Kommunikere. Sandt. Rigtig godt. Hvad mere? Den går vel under nummer to. Ja. Hvad er præmisserne i det her? Alt hvad du tror er passende lige nu. Eller altså, metoder. Det er ikke alle familier, der accepterer det, men man kunne jo godt lave et midlertidigt ægteskab med betingelser. Midlertidigt ægteskab med betingelser? Ja, så for eksempel... De her mennesker vil ikke engang lade deres børn se hinanden. Det er derfor, vi sagde, hvis der ikke er, så er der metoder. Så se ud fra det. Er der nogle andre metoder? Hvad står der på den første idé? Der står telefonisk. Man spørger om tilladelse, om man må snakke telefonisk. Nummer to. Skriver man spørgsmål ned, eventuelt en tredje partner. En tredje part, som er et fælles link imellem dem begge to. Nummer tre. Er der et muligt noget? Hvad kan man gøre? Forestil jer, at I står i sådan en her situation. Hvad kan man gøre, som er ikke uislamisk? Altså, vi snakkede lidt om, hvor grænsen mellem, hvis de her to mennesker faktisk har kontakt uden den her mellemværende person. Så hvis det er, at han måske kontakter hende, men kun med de spørgsmål, hvor grænsen ligesom er de her spørgsmål, så er der ikke noget ekstra fyldt snak eller noget af det, men han selv sender spørgsmålene til hende, og så kan hun så svare og så ud fra det. Så det er uden den her person. Ja, det er en god idé. Spørg mig, om det er en god idé. Tag i betragtning, at vores scenarie er sådan her lige nu. Jeg vil tænke, at der... Måske ikke, når du siger det på den måde. Se, allerede her kan du forstå mit standpunkt. Jamen, jeg tænker, at når der er mulighed for, at det måske kan gå hen og blive noget haram, så er det måske noget, man skal holde sig fra. Ja, men hvis jeg bare holder mig til det, der var obligatorisk, eller de spørgsmål, jeg havde, jeg vil gerne stille, men jeg havde, men tiden tillod det. Det går jo ikke hen og bliver haram, gør det? Men hvorfor er det stadig en uorthodox metode? Sandt. I og med, at vores scenarie var, at forældrene ikke engang ville give accept til de måder. Så hvad hvis de finder ud af, at man har skrevet sammen? Hvad sker der så? Men er det ikke ligegyldigt, om de finder ud af det? Altså hvis forældrene ikke vil have det, er det så ikke uislamisk? Er det uislamisk, hvis forældrene ikke vil have det? Ja? Hvis nu en af dem giver op, men den anden vil godt begive sig, fordi man er så stram. Ja. Så er det okay? Skal vi lige svare på det første spørgsmål? Ja? Måske ikke for faren, fordi vi snakker om, at det er op til faren, om han vil give sin datter væk eller ej. Eller... Han er ikke hvad? Lad os vende tilbage til den tredje metode. Men det er ikke meget risikabelt. Er hvad? Du skulle skrive direkte. Er det meget risikabelt, at du skulle skrive direkte? Det er hurtigt okay. I forhold til, så ryger det hans mig, der så udvikler samtale sig bare. Men det skal jeg huske. Og så er det bedre at have, jeg synes, hvis bare holder meget med mig, så siger de altid, at det er bedre at skulle have en tredje part med. Så for eksempel i samtalen, hvis du skulle. Ja, og der er mulighed for det. Ja, der er mulighed for, at det går hen i noget ikke-islamisk samtale. Men i og med, at det hun nævnte, hun sagde, at jeg har brug for nogle svar på nogle spørgsmål, og der er ikke noget galt. Altså, jeg ved, jeg skal bare have svar på de her spørgsmål, før jeg kan tage det her næste skridt. Er det dårligt? I og med, at scenariet lød således, at de ikke vil tillade, at de fik et ekstra med. Er det så en god metode at tage i brug? Det er mere optimalt at have en tredje part, men det er også direkte kontakt. Hvad synes I andre? Hvad skal man gøre? Se, i og med, at jeg har fået nogle svar på nogle af mine spørgsmål, men ikke på alle mine spørgsmål til det her matchmaking-dialog,
Så en tredje mulighed er, at man finder info om de her spørgsmål, eller om de her svar på en eller anden metode. Og det er den her metode, vi snakker om. Hvordan skulle jeg få svar på min metode? På min spørgsmål? Se, jeg forklarer det igen. Scenariet er, jeg personligt møder op. Jeg lærer den her pige at kende i de her minutter, vi nu har. Groft sagt minutter. Jeg har stadig nogle spørgsmål. Hvordan skal jeg stille mine spørgsmål til hende her og få nogle svar? Og forældrene siger, nej, vi vil ikke have, at de får et ekstra møde. Så sagde vi, man kunne eventuelt sige til forældrene, hvis I ikke vil have, at vi mødes, må vi så godt snakke i telefon og finde ud af mine svar. Hvis ikke det, så laver man nummer to. Og det er, at man eventuelt skriver sine spørgsmål, giver det til en tredje person, som afleverer det, og får et svar på spørgsmålene. Hvis det heller ikke virker, den her metode, ja, søster. Jeg tænker faktisk på to muligheder faktisk. Den ene, det er, at man kan bede vedkommende om at recorde hans stemme, når han svarer. Altså, så er det sådan, at hvis det ikke er til at få kvinden at stille spørgsmål, så beder hun en anden at stille spørgsmål, så det er vedkommende, der bliver, altså vedkommende stemme, der bliver optaget, så stiller man det med vedkommende. Det ene er mulighederne, den anden mulighed, det er, så det, altså det du nævner, det er jo en lydfil. Ja, lige præcis. Det kræver selvfølgelig ikke noget, og det kræver selvfølgelig noget. Altså du kan også spille en helt tredje par selv i samme spørgsmål. Og så kan vedkommende så svare, og så kan man få lydfil fra en anden. Det ene af den anden mulighed, den sidste mulighed, det er, at man, hvis det er, at man slet ikke må recorde noget, altså man ikke må have noget bevismateriale, så vil man gå til den sidste mulighed, der er, at man beder en tredje par om huske spørgsmålene, og så stille vedkommende, og så få svarene. Så der er en tredje part, som man har tillid til fra familien til, som kan agere som kontaktperson for begge familier. Så det er de to muligheder, der er realiteten. Sandt. Ja? Ja. Ja, søster. Jeg tror faktisk, at det er godt med optimeringsoptagelse. Nu sagde jeg sådan, at der er for mange bekræftninger i forhold til lyder, og der er det her, at man skal gå tilbage og optimeringsoptagelse. Når du selv går hen og tænker på flere muligheder frem for bekræftninger, så kan du godt nå dit mål. Men det kan godt være, at du skal gennem rigtig meget, du skal gennem rigtig meget konflikter, problemer osv. Men der er hans svage metoder. Hvis det er på den måde, man hurtigt bliver op, så synes vi for, at du finder den ret, ret sjældent, fordi at, så er det meget, man bliver meget opgivet i sidste ende, fordi der helt tid er stopklodser, men man skal altid se stopklodserne som en mulighed. Og det er ikke fordi forældrene gør det, fordi at de ikke vil have barnet, skal de blive det, altså det er for barnets bedste, at de gør det, at man stiller de her stopklodser til vedkommende. Så se det som en mulighed også frem for begrænsningen, så når man faktisk gør en frem for et vis. Så hvad skal jeg gøre? I bund og grund, så der er det de ting, som I så siger. Jeg skal bare have nogle info på min spørgsmål. Det er bare metoden, som skal være korrekt. Og metoderne er, som I nævner alle sammen. Eventuelt få en tredje partner til at stille spørgsmål. Eventuelt, hvis det ikke virker, optage lyd, som søsteren nævner. Hvis det ikke virker, få en anden til at stille spørgsmålene for, og så give svar. Det er den, I skal udfylde i nummer 3. Hvorfor er det, vi har sådan nogle her metoder? Og hvorfor er det, vi tager brug af sådan nogle her metoder? Nummer 1 er, at man heller ikke skal give let op, eller man skal ikke, hvis der er virkelig noget, som man kan se en fremtid i, skal man heller ikke give det op så hurtigt. Hvad er det andet aspekt af det her? Hvorfor er det her godt med de her metoder? Er det for at holde det for det islamiske? 100%. Hold det inden for det islamiske.
Og i og med, at det skal være inden for de islamiske rammer, så skal man også have nogle metoder, som er inden for de islamiske rammer. Og det er ikke så værre som det, vi kalder, som det folk normalt også siger, man ikke skal komme ind ad vinduet. Men hvor? Døren. Ja. Er det ikke også relevant at snakke om, hvorfor er det, forældrene ikke giver til dem? Jo. Altså, hvad plejer argumenterne at være i forhold til det? Hvad plejer argumenterne at være, at forældre ikke giver tilladelse? Det er meget afhængigt af forskellige kulturer. Men i bund og grund, så kunne det være hvad? Det er ikke en grund i sig selv, at man er for stram som forældre. Hvad kunne grunden være til, at de her forældre er på den her måde? Folk snakker. Folk snakker, sandt. Folk snakker. Snakker hvad, spørger bror? At hvis en ung mand for eksempel kommer forbi et par gange, så kan det opfattes som en officiel, og hvis det ikke går igen, Det kunne det godt være. Og alt afhængig af forskellige kulturer, korrekt, og samfund, man lever i. At det sker så tit, at man per automatik tror, at de her, de er blevet forlovet, eller de er sammen, eller hvad det nu er. Hvilket kunne føre til noget senere hen i fremtiden, hvis det nu ikke skete, at man troede, at den her person er gift, eller ikke er gift, eller har været gift, og sådan nogle her ting. Det er meget muligt. Er det ikke muligt? Det kan også være, at forældrene de er gammeldags på den måde. De føler, at der ikke er behov for, at man har mere tid. Altså, de gjorde det måske sådan, og det er nok. Ja. Jeg har klaret os fint, hvor måske bruge en time, eller to, eller tre. Det er fint nok med tiden. Det kan være deres opfattelse, at det er rigtigt. At det måske ikke har noget at gøre med, at det er æb, eller hvad det er, men at det er bare en rigtig metode, at de ved måske bedst, ifølge dem. Sådan. Så det kan sagtens være rationelt i deres hoved. Ja. Ja. Der er også nogen, som på den måde snakker deres, nu snakker jeg i forhold til søsterne, altså så er der nogen forældre, der siger, at de prøver at passe på deres døtre, at de ikke skal have mere tid. Hvad nu, hvis de knytter et bånd, så det går lige. Hvis de nu knytter et bånd, og det ikke går alligevel. Det er rigtigt. Men så får det vel en grundforståelse om, at det ikke er islamisk. Men det bliver gjort på det, ja, men selvom det er islamisk, i og med at forældrene er over, hvis man har alt for meget kontakt, så kan det også føre ud til, eller føre til, at man nu, som vi siger, man får et godt øje på den anden. Det er også meget muligt. Er der noget galt i det? At jeg får et godt øje. Det er ikke noget, du... Altså, når jeg siger knytter et bånd, så er det ikke på den uislamiske metode, så er det bare, at du for eksempel ser en person, som du potentielt godt kunne se en fremtid med, og hvis det så ikke går hen og bliver, som man havde forventet, så er det bare en skuffelse. Men det går ikke hen til at blive en udvælgelse før beslutning. Eller kan det føre til det? At det punkt, vi snakkede om et par gange siden, at der er nogen, der vælger før det beslutter, og omvendt, eller beslutter før. Det kan det jo godt gå hen og blive, men det er ikke nødvendigvis bygget på noget udstændigt. Altså man kan godt gå hen og så udvælge før beslutning, uden at det bygger på, at vi har været ude og spise sammen, og været meget på, hvad ved jeg, uni sammen eller et eller andet. Det kan jo sagtens bygge på, at man bare har fået nogle gode svar på sine spørgsmål. Men så ender det til sidst med, at der kommer et spørgsmål, som vedkommende måske svarer helt ved siden af. Og så har der jo ikke været noget udstændigt over. Men det er bare skuffende. Ja. Hvad er forældrens position? Det er min intention om, at det skal lykkes. Ja. Mere den her skubbelse, som forældre måske
på den anden side, så mister du jo også noget andet ved at kende personen. Jeg siger bare til dig, at der er nogle forældre, som, ja, ja. Som argumenterer med. Hvad skal vi gøre ved det? Lige i forhold til den der... Bare det her med, at forældrene de tænker i gammeldags, eller det nu vi kalder gammeldags, og at de tænker i andre baner. Hvad kan vi, som de nye generationer, gøre? Tag snakken på en respektfuld måde. Sandt. Er der nogen overhovedet, der har nogensinde prøvet at tage snakken med sine forældre? Altså, hvor mange mennesker tror vi, at der har været i sådan en her position, og virkelig har siddet og snakket med deres forældre, hvor forældrene har sagt, ja, det giver rationelt mening. Som hvad? Den måde, de altså beskriver, at hvis du har gået med en tankegang i 50-60 år, så er det vel svært at blive til din, ja, 100%. Altså, søn eller datter, 100%. Så altså, sådan skal jeg ændre på det. Og så er det jo bare fordi, altså, så er det samme gang med, at vi kan finde sig i vestlige lande, så er det sikkert, at den er vestlige tankegang, der er påvirket bare med til at tro, at det er det metode, vi skal gøres på. Så det er ikke, altså det er ikke, det giver til tid at godt være umuligt, at vi skal ændre på tankegang. Hvilken position stiller det også i? Jeg vil jo gerne frem med mit liv. Det er ret, altså det er livets store spørgsmål. Hvad skal vi gøre med de her ting? Hvordan skal vi håndtere de her ting? Det er rigtig svært. Det er meget relativt. Så er der jo ligesom ikke så meget at gøre ved det. Altså, hvis det er, at man aldrig når at starte en debat, så er det nok meget svært at påvirke de forældre. Så er det noget, du foreslår, dialog? Altså, jeg tror, det er den eneste metode. Hvis det er, at der ikke er mulighed for dialog, så er der ikke rigtig så meget at gøre, tror jeg. Sådan. I hvert fald, der er masser at snakke om. Lad os lige gå videre, så slutter vi for i dag. Der er et spørgsmål, der lyder, hvorfor er der folk, som falder fra det ene tag, og der er andre folk, som falder fra det andet tag? Med andre ord, overdrivelse, underdrivelse. Nogen, der gør for meget, og nogen, der gør for lidt. På arabisk, efrat, tafrit, alle de her ting. To scenarier. Nogen ser venskab imellem mand og kvinde som noget tilladt, endda livsvigtigt for at finde sin partner, som vi har snakket om. De her mennesker, de tillader deres børn, at deres børn har en kontakt med modparten før ægteskabet for at finde ud af, om de finder hinanden passende til et ægteskab. Det er en form for forældre. Den anden form for forældre, der er, det er, at de slet ikke tillader, at deres børn kender hinanden. Og der er nogle forældre, der slet ikke tillader, at man har den her matchmaking-dialog, som vi siger. For at svare på de her ting, og for at finde en balance mellem de her ting, så kalder vi det for, at det skal heller ikke være så saltet, men det skal heller ikke være så usmageligt. Det skal findes en form for balance. Og hvordan finder vi den her balance? Dem har vi snakket om. Skal det være det uofficielle ægteskab? Skal det være det officielle ægteskab? Fordi at hvis man ender i en af delene, så er der rigtig mange farer. Og en af de grunde til, at folk og de unge, de finder deres partner i et uofficielt ægteskab, som vi kalder det. Lige for at forklare, hvad var det uofficielle ægteskab? Ja? Ja, sandt. Hvad var det? Hvad betød det? Vi kaldte det noget for noget officielt og noget uofficielt. Hvad var det officielt? Sandt. Hvad var det uofficielle? Kan du gentage, hvad der blev sagt? At man går til familien eller vælger en tredje part, for at komme længere frem. Hvad var det uofficielle? Til man møder på gymnasiet eller universitetet. Den uofficielle form for kendskab, det var den her. Man møder hinanden på caféer, man møder hinanden i skolen, man møder hinanden på restauranter, i parker, og hvor nu I kan se. Hvad er der galt i det?
Det snakkede vi om. Hvad var der galt i det her? Ja? At vælge den uofficielle vej, er der kæmpe og kæmpe kæmpe chance for, at det går ud over de islamiske rammer, der er for kendskab. Nummer et, det var det. Nummer to, hvilken anden far er der? At jeg på forhånd, at jeg udvælger, før jeg beslutter mig. Det var faren. At jeg på forhånd allerede får den her kendskab, og nu kalder jeg det kærlighed i gåseøjne. At jeg allerede har valgt, men at jeg rådgiver mig, og jeg tager forældrene ind over det, og alle de her ting, det er bare, så det skal ses, som om det er officielt. Men at jeg allerede uofficielt har valgt, at det her det er min partner. En tredje ting, ja. Det er, at pigen kan ikke være 100% sikker på, hvad intentionen er sandt. Ved kontakten. Hvordan? Fordi hvis det er bare uofficielt, så altså, han kan ægteskab i tankerne, han kan have andre ting i tankerne. Hvorimod, hvis det går igennem forældre eller en tredje part, så er man lidt mere sikker. Så er det mere seriøst. Ja. Så er det også en mulighed. Manden og kvinden har ret til at kende hinanden og spørge om de ting, de finder vigtigt. Husk det. Til forældrene, som muligvis ikke hører med til den her undervisning, så har børnene ret til at kende deres partner. Selvfølgelig inden for alle de rammer, vi har snakket om. Og hvis de afholder deres børn fra alle de her gode ting, og den her norm, som vi snakkede om, som var godt, at man kender partneren, at ens eget barn skal starte et liv med en anden person, hvilket er rigtig vigtigt, at de afholder deres børn for den her ret, kan eventuelt føre til, at deres børn går ud og søger de her ting inden for det, vi kalder det uofficielle ægteskab. Og det er det her med skoler, gym, universitet, caféer, hvad I nu kan komme i tanke. Og vi skal heller ikke være blege for at sige, at i og med, at forældrene, hvis forældrene islamisk set, hvis forældrene er med til at afholde sine børn for et ægteskab, især hvis et ægteskab går hen og bliver obligatorisk på en, og at fordi kulturelle normer spiller en rolle, eller kulturelle dit og dat, og de her de er ikke araber, de her de er ikke tyrker, de her de er ikke pakistaner, de her de er ikke iraner, hvad det nu kunne være, som ikke er islamiske grund. At deres børn går ud og eventuelt falder i noget synd, så står forældrene også til regnskab for det her. Og det er rigtig vigtigt. Jeg vil ønske, at der er mange forældre, der havde det her billede af det, af et ægteskab for deres børn. Og det er derfor, islam går hen og siger, at de ting og de kvaliteter, du skal lede efter, som minimum i en partner, det er din overbevisning og akhlaq. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi, han siger de her to ting. Han siger, se om personen har din og akhlaq. Profeten har ikke sagt, se om personen har blå eller grøn eller gul øjne, sort, hvid, høj, lav, pakistaner, tyrker, et eller andet. Nej, araber, iraner. Din og akhlaq er de vigtigste ting. Hvor mange i dag ægteskab bliver baseret på de her to ting? Og hvis det bliver baseret på de her to ting, hvor i listen alle de ting, der skal sørges for, og man skal have først, og alle de her ting, før man overhovedet kan få en godkendelse. Hvor er dine akhlaq på den her liste? I dag er den desværre under økonomi, lejlighed, hvad det nu kan være, hus, bil, kæledyr, akvarium, fisk, hvad det nu kan være. Dine akhlaq, det er desværre kommet helt langt ned på listen. Hvor Rasulullah, han siger, det er det første, du skal se. Det er din og akhlaq.